forkert moment, jeg har misset. Som Josef siger, så er vi halvvejs igennem pisset. Som da vi blev blodsbrødre som børn, i tanken om at alt der kunne gå galt skulle gøres. For livet det skal skrives med ar, så jeg skal ikke være ren når jeg går herfra. Selvom jeg kom så perfekt fra start, og jeg er glad for at min mor kyssede min far. For jeg skabte kærlighed og må ens